Hej til YouTube. Velkommen til den her episode af Stjernlund Gaming. I dag har vi mixet noget sammen i min mors og fars køkken. Og så har vi fundet alt muligt. Vi har fundet iced tea, vi har fundet juice, vi har fundet en masse salt nede i den her og den der. Og det skal vi så drikke på rekordtid. Bunde Okay, det. jeg skal bare lige sige, at jeg er ikke god til at bunde. Det er sindssygt. Men bare ikke sådan nogen der. Jeg er god til at bunde flasker. Mm-hmm. Ja. Okay, 3. Go. Hvad? Ja. Det skal du også gøre. Så. 3, 2, 1, 0. Hold kæft, hvor er det klamt. Ej, hvor er det klamt. Og nok bliver jeg først færdig, men oh my god, hvor er det klamt. Jeg er ikke engang færdig. Vil du ikke sige, hvordan det smager? Jeg kastede seriøst op der. Sig det til YouTube, hvordan det smager. Det smager seriøst af bræk. Det er sådan de der binbussel ting. Det smager seriøst af bræk. Og jeg brækker mig også. Jeg vil råde jer til aldrig at gøre det her. Det er iced tea, æblejuice og salt. Masser af salt. Vi kom lidt. Ej, hvor er det klamt. Afskyeligt. Ej, det må I ikke gøre. Lov mig det. Aldrig gør det. Hold kæft, hvor er det klamt. Ej, mand. Ej, det er slet ikke noget, der er sjovt. Jeg mener, I skal ikke gøre det. Mit spyt er lige blevet snottet. Okay, det er alt for den snot. Ej, Jeg tror, det er mit eget kast op. Jeg tror, jeg Okay, hej hej.